Har du været udsat for tyveri, indbrud eller lignende, og ønsker at indgive en anmeldelse? Tast 1. Har du en generel forespørgsel, eller søger du en bestemt medarbejder? Kender du lokalnummeret på den pågældende medarbejder eller afdeling? Tast 1. Ellers, vent et øjeblik. Ja, goddag. Jeg ved ikke rigtig, hvem jeg skal tale med, men det drejer sig om, at politiet har kontaktet min læge, fordi politiet skulle være bekymret for mig. Så, hvor bor du med en læge? Skælskør. Ja, jeg stiller dig lige op til vores vagtcentral, så et øjeblik. Tak skal du have. Siger dig til Maria. Goddag, Maria. Jeg ved ikke lige, hvem jeg skal tale med, men min læge oplyser, at I har haft kontakt til hende, fordi I var bekymret for mig. Ja. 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 Politiet har bare ikke kontaktet mig omkring, at I skulle være bekymret for mig. Jo, så lov mig, du løber ikke skrigende væk, vel? Nej, det er ikke. Ja, det er godt. 1764. Yes, ja. Hvor lang tid siden er det? Har du nogen idé om det? Ja. Jeg fik datoen af min læge den 29. januar. Og det var længe siden. Ja, og jeg var meget overrasket, at min læge fortalte, at de havde ringet til hende, en Mie, og som var bekymret for mig. Men jeg resonerer, at hvis nu politiet er bekymret for mig, hvorfor kontakter de mig så ikke igen? Ja. Så derfor så ringer jeg for at høre lidt ind til, hvad der står noteret der for den 29. januar plus minus. Fordi jeg ved, at jeg på et tidspunkt talte med en meget sød kvindelig betjent. Det kunne godt være den der Mie, tror jeg det var. Et par? Altså jeg kan se, der er i hvert fald en fra en uge tilbage. For en uge? Ja, det var så ikke så meget bekymring i forhold til det. Det var mere min patrulje, der havde Nej, nej, der har ikke været nogen patrulje ude at tale med mig. Nå, okay. Hvornår skulle det have været, siger du? En uge sted siden. Der er ikke nogen, der er ude. Nej, der har ikke været nogen. Nå. Men der foregår en masse interessante ting omkring mig. Nå, okay. Må jeg bede om fornavnene på dem, der har været ude? Ja, men hvis ikke de har været der, så... Nej, men det er fordi, jeg har her i indeværende år, der har jeg været i kontakt med jer nogle gange. Både med de ulovligheder med mit saboterede sikringsgruppe. Og jeg har været omkring ulovligt nedlagte folde ved min hest og hans selskabshest. Og så omkring trailertyveri. Og så har jeg indgivet nogle politianmeldelser af ret alvorlig karakter. Og jeg har stadig ikke strøm. Selvom det er en politiopgave. Okay. Det ved jeg ikke så meget om. Så jeg har nemlig talt med nogle betjente, så det kunne være, at nogle af deres navne var med. Du står ikke som, at der er nogen, der bekymrer for dig nu, i hvert fald.
Ej, det er meget rart at vide, at jeg ikke er efterlyst. Så hvis vi bare aftaler, at herfra ser det i hvert fald godt ud for nuværende. Nej, ja, både og, fordi jeg ville jo gerne spørge mere ind til den der, ja, nu begge henvendelser, fordi det, ja, det er ret interessant. Jeg skal med til hvilken ind, siger du? Den 29. Om du kunne se noget der, den der bekymringsindvendelse. En rette henvendelse og et civilt søgsmål. Ja. At jeg har foretaget, eller andre har foretaget? Andre har foretaget, så blev mig lidt omrettet. Rette henvendelse via fodrejden omkring et civilt søgsmål. Og jeg har... Og kontakte dig på det tidspunkt, men altså så ikke gjort yderligere, fik det ikke noget fra politiet omkring det forhold, der blev anmeldt der. Hvem har anmeldt det forhold? Og hvad dato taler vi om? Datoen har du selv nævnt et par gange. Og det var fordi... det er fordi, jeg... ja, okay, du var den 29. Det er fordi, at du sagde også noget, som spurgte mig ind på den her henvendelse for en uge siden, du snakkede om. Ja. Men det var så ikke noget i relation til det, og det var ikke noget, min skulle have været ud til. De havde ikke talt med dig omkring det. Nej, der er ikke noget, der ser mærkeligt ud fra mit bord i hvert fald. Det er der fra mit bord, men jeg har jo også, jeg er jo tovholder hele vejen rundt med alle sagerne, og det som arvingerne har gang i her. Jeg mener heller ikke, det er formålstjenligt, at politiet ikke rykker ud og sørger for, at jeg får strøm i mit betalte lejemål. Fordi, det er jo med politiet at gøre. Jo, i og med, at jeg er whistleblower, i og med, at jeg er udsat for ulovlig, både chikane, stalking og repressalier i strid med EU-direktivet for whistleblower, så er det faktisk en politiopgave, når ikke jeg selv, og jeg bliver nægtet adgang til min sikringsgruppe, så er det et forhold for politiet. Og det at politiet ikke agerer og lever op til EU-direktivet for whistleblower, det er altså noget, der falder negativt tilbage på kongehuset. Ja, men du ved lige så godt som jeg. Du ved lige så godt som jeg bliver afvist. Og det er jo det spil, der er kørende lige i øjeblikket, at man gerne vil prøve at få mig indlagt som værende psykisk syg om alt det, jeg fabler om. Og hernede, der er der rigtig mange, der deltager i det. Og statens problem er, ligesom jeg er en sindssyg... Yeah. At det er ikke noget, jeg kan gøre noget ved nu. Nej. Så er du vejledt, og du er henvist til statens politikår. Ja. Jeg har lige en sidste ting til dig. Det er, jeg vil... Jeg har ikke tid til, at vi andre borgere, der ligger og ringer ind. Ja, jeg skal anmode om aktindsigt og egen access. Ja, det må du gerne, men så skal du rette henvendelse på statens politikår. Okay. Okay, godt. Tak for så god dag. Hej. Hej.